Carla, tillykke med konfirmation. Tillykke. Ja, vi siger lige hej her fra Hawaii. Det er vores tur til at høre tale nu, så alle andre skal være stille, mens vi taler. Carla, hjerteligt tillykke med konfirmationen. Vi er super begejstrede for, at dagen i dag er symboliseret af dit ja til din fremtid. Ja til den måde, som du i fremtiden kan blive guidet og lede på. Og ja til en person, som vil være med dig resten af livet. Gud, ja. Så ja, vi vil sige hjerteligt tillykke med det. Så derudover, så vil jeg også sige, at vi sidder her på Hawaii nu. Vi har bedt for dig. Og en af de ting, som vi har... Jeg ved ikke, om du har fået gaven endnu i hvert fald, så vil vi lige forklare den. Vi er super begejstrede for dit valg, men også for den, du er. Du er en sprudlende og begejstret og indflydelsesrig ung pige, kvinde. Og vi ser, at dit liv har så meget potentiale. Så det er en glædelig tid for dig at have taget en beslutning for sig selv om, at du gerne vil gå sammen med Gud. Derudover så ved vi også godt, at det måske er lidt svært tid lige nu. Det kan være... Det er helt forståeligt, at din familiesituation måske ikke er helt så nem. Og det både Miriam og jeg ved en lille smule om, hvad det vil sige, at du går igennem. Men vi kan også sige, at det er okay, fordi at du kan stadig blive en stærk, ung kvinde, og det kan styrke dig at have kendskab til, hvad mange andre mennesker går igennem. Men det er ikke nemt, og med det, så her for et par måneder siden, der satte Miriam og jeg os ned og bad for dig, Carla. Og i det vi bad, der bad vi for styrke og for mod og for visdom for dig her i den her fremtid og igennem de her måneder, som du går igennem lige nu. Men mens vi bad, så følte vi også, at Gud han talte til os om, hvem du var. Hvem du er, hvem han har skabt dig til at være helt fra starten af, men også hvad du har mulighed for at blive. Vi kalder det et originalt design. Det svarer lidt til sådan en blueprint, en struktur om, en struktur af hvad du er skabt til at være. Og der er sikkert mange ting i det her billede, som vi har givet dig nu, som du genkender. Der er måske nogle ting, som du endnu ikke har lært at kende endnu. I hvert fald så vil vi opfordre dig til at tage det til dig. Det er dit, det er den du er, og det er der ikke nogen, der kan tage fra dig. Det er noget, som Gud han vil gå med dig i, lade dig vokse i, og det, vi håber i hvert fald, at det er noget, du vil tage til dig, tage til hjerte, og få lov til at opleve dit eget liv. Så, ja. Ja, Carla, tillykke. Det er fedt at kunne være med gennem en lille tale her fra Hawaii. Ja, og vi holder rigtig meget af dig. Og du, det har bare været så fedt at det sidste år, da jeg boede i Danmark, og se dig et par gange og opleve dit liv, og hvordan at du altid bringer glæde, hvor end du er, og du altid opmuntrer. Ja, og det er også nogle af de ting, som vi har skrevet på din gave her, at du er fuld af frihed, og du er så unik, og at du altid opmuntrer, hvor end du er. Og det er virkelig en gave. Og ja, vi glæder os til at se, hvor Gud vil tage dig hen i dit liv. Og han har store planer for dig. Rigtig store planer. Så ja, sidst du og jeg havde en rigtig sådan, dyb samtale. Det var faktisk til Miriams bryllup, hvor du fortalte mig, at skole lige nu, selvfølgelig var det udfordrende, men du synes også, at det var rigtig rart, at du gik på en skole, hvor de opmuntrede til, at man kunne blive missionær. Nu sidder Miriam og jeg her på Hawaii som missionærer, og vi kan jo kun opfordre til det liv, vi lever. Men i hvert fald, så vil vi skåle for dig herfra. Skål til dig, Carla.
Skål til dig, fordi at du er en, der er fuld af liv. Skål, fordi du er unik. Skål til dig, fordi at din stemme, både nu, men også i fremtiden, vil du opleve, at det du siger, og din holdning, den kommer til at være banebryder for så mange mennesker. Ja. Så skål for den du er, og skål for den du bliver, og skål for dit valg i dag. Så Carla længe leve. Carla længe. Hallo herfra.